hvor er du flot. Tak. Skal du også låne de sko? Ja, det vil jeg gerne. Gud, jeg har en gave til dig. Tak. Kan du lide den? Mm. Mor? Mhm. Må jeg egentlig godt komme med? Hvorhen? Det hvor du skal hen. Til festen? Ja. No way. Jeg tror lige mormor, hun vil sige til det. Hun finder ikke ud af det, fordi jeg har sagt, at jeg sover her. Nå, okay. Mormor, hun ved godt, du er her. Ja. Står der idiot i panden på mig? Nej, okay. Jeg sagde, at jeg sov hos min veninde. Din lille nøgne, hva'? Au. Må jeg? Hej, mor. Jeg vil bare lige høre, om du var okay. Men kan du ikke ringe til mig eller noget, når du hører det her? Hej, hej. Hej. Hvad sker der med dig nu? Hvad mener du? Du kommer ikke i skole, og du svarer ikke på vores beskeder. Nå, det må jeg også undskylde, men det var fordi min mor er lige kommet ud og sådan noget, så jeg er bare ret travlt for tiden. Men har du set hende? Ja, ja. Men er det godt at se hende igen? Det er rigtig, rigtig fedt. Vi var i byen i går til klokken 4. Til klokken 4? Ja, det var så Fuck, sindssygt. sindssygt. Ja, Hvor var I henne? det var sådan en klub, hvor hendes ekskæreste, han var DJ. Hvor nice. Kunne du godt komme med? Ja, ja, sagtens. Det kunne være, at I kan komme med en dag, hvis der er. Ja. Ej, gem mig lige. Han kigger altid på os som 100. Det er godt, skat. Det er fint. Så. Har du snakket med mig selv? Nej. Godt. Det skal du heller ikke have kræfter med disse instanker. Hvad? Altså, det betyder ikke noget, det her. Det er bare til at tage nerverne med, ikke? Hold op med det der udtryk, Louise. Du ligner mormor, når du ser så snærvet ud, og det ved du ikke, for mormor er gammel og grim. Så. Så går jeg lige ind og ordner det der med mig selv, ikke? Så kommer jeg og danser med dig.